Hallo, folkens. Hvorfor kan du stille din computer der? Nå, det er så lørdag nu, og det var ikke et perfekt tidspunkt for at få den besked. Nå, men nu er det lørdag, og vi skal få lavet nogle gaming-videoer, når vi lige får fraps til at virke ordentligt. Så vi købt noget, eller Jonas han har købt noget med nogle drikkevarer sådan. Ja, som I kan se nu. Filmer du? Nå, men som I kan se, så er der smagkult, nogle til mig og nogle til Jonas, og så er der nogle forskellige hernede i. Men, og så skal vi lige, så her i scenen, der sætter vi det hele op. Så sætter vi det hele op, så det skal nok blive godt. Og det er så Jonas, der filmer lige nu. Men det skal nok blive godt. Fuck, lyset er irriterende det heroppe. Er det? Ja. Nej, slukker vi bare. Slukker bare. Var det? Ja. Nå, okay. Men det får vi i hvert fald gjort. Men nu skal vi så lige ned og købe noget slik og sådan lidt af hvert. Hvorhen går vi hen ind til slik? Ja, okay. Men det får vi gjort nu. Og så kan I se Jonas' baggrund, som vi slutter af med. Ja. Og der er min baggrund så. Ja. Og farvel alle folkens. Husk at abonnere og se en masse gange. Og like. Og sig til jeres venner. Farvel.